Lige nu, der kører det jo. Så er det ikke noget. Det er hårdt manuelt arbejde til daglig fitness. Hold da op, mand. Du kan få lov at prøve. Ja, det har du. Ja. Det må være mærke. Det er bare, at jeg ikke løfter mig. Det er ligesom at sætte med en hus. Jeg skal så endelig løfte det op. Og der skal jeg prøve at få for hårdt. Man kan få hårdt søge det, at det er ikke en plads, men det er ikke. Og så kan man få hårdt søge det, at det er ikke en balance. Men jeg kan mærke, at du mærker, at det er en gulv, der kommer ind på, at det er en gulv, der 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 er. Så er det er helt
sat mig rigtig op, eller hvad? Ja, ja. Jeg er nødt til at have alle de gode idéer. Ja. Jeg skulle lade have mere på. Det er den første togbefører, jeg har set. Det er meget. Det er meget. Ja. Det er meget. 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 Det er